jeg kunne næsten ikke forestille mig at spille i et band, hvor der ikke er sådan et stort talent, der er grundkraften. Jeg kunne ikke være grundkraften i noget band. Pop-rock, klassisk, jazz, fusions, trash, døds, metal. Men altså, det er nok, altså det er mig, der træffer sådan de første beslutninger om, hvor musikken skal hen. Thomas er jo en super frontmand. Andet kan man næsten ikke sige om det. Jeg tror, det er meget tydeligt for dem, der kender pladerne, at de alle sammen individuelt er meget, meget forskellige fra hinanden. Dancing Casanova var sådan et crossover af Kraftværk og noget easy listening, og Igloo er meget baseret på sådan noget 80 og New Wave og New Romantics, og den nye plader, så føler jeg så, at mere crossover og endnu flere forskellige genrer, der sådan er kombineret med hinanden. Og på store live-koncerter, der står jo 15.000, 18.000 mennesker noget, ikke? Men du står alligevel 10 meter fra de første af dem, så... Men det giver alligevel sus på en anden måde, fordi der er så mange, altså... Sådan helt overvældende. Jeg synes, så længe folk kan lide det og gå amok. På, når man ser os live, så vil man kunne se, at vi går amok, og så vil folk synes, det er hårdere, hvis de lytter på pladen. Den nye plade er lige udkommet i Sverige, og så kommer de frem til her en gang til efteråret. Vi kan bare godt lide musikhistorie. Vi, hvad hedder det, kan lide alle legenderne i musik de sidste 50-60 år. Vi har en hel del at sige, men det kommer ikke rigtigt, det kan man ikke rigtig se på live situationerne. Det foregår mest i studiet og øvelokalet, ikke? Altså, der har vi jo mindst lige så meget at sige, som andre har. Det er mig, der træffer sådan de første beslutninger om, hvor musikken skal hen. Og så kommer vi så med ting til, hvordan det skal være derefter. Vi skændes ikke om det, vi prøver det af, så jeg synes, vi fungerer godt sammen. Thomas er helt klart en af de bedste til at være både sangskriver og producer-mæssigt og idémæssigt og sådan noget. Han er virkelig, virkelig god, så... Det er jo bare fedt, der er ikke noget negativt ved det. Du tredje person ental, selvom ja, vi står lige her. Ja, det er fordi, jeg snakker til ham. Okay. Jeg kan godt sige det til dig, du er bare så god, Thomas. Tak.